Jeg er på vej ned i vandet her i strandkanten i Lillebælt, og jeg havde tænkt mig, at jeg skulle plukke noget tang, som jeg kunne få med hjem til min frokost. Sæsonen den starter sådan lige omkring nu, og så fortsætter den hen til en gang i efteråret. Så lige nu er det allerbedste tidspunkt at plukke tang. Hvis man er nybegynder, så er det rigtig fint at starte med de her brunalger. Nu har jeg lige fat i noget savtang her. Det allermest friske, det er det, der sidder herude i spidsen. Og det klipper man simpelthen bare af. Lige her op ad vandet og ind i munden. Altså, det er mega lækkert. Og overraskende lækkert også, især på den her årstid. Ikke? Det er meget godt. De her planter, som vokser ned i vandet, er sindssygt sunde. Vitamin- og mineralindholdet er kæmpe højt, og så indeholder de ret store mængder af omega-3-fedtsyre. Så tangen kan alt muligt godt for os. Det er det rene hjernemad. Det er jo noget helt utroligt lækkert savtang, det her i øvrigt. Må du smage?